Er nogen ledig? Før pausen kiggede vi på en nem plade. Det er jo så en pæn rektangulær plade, undersøget langs alle fire sider. En jævn last på. Det kan vi bruge i mange tilfælde. Men så har vi altså også nogle andre situationer, hvor det er ret umuligt. Og lad os bare tage ganske simpel plade. Som vi lader gå lidt længere ned, fordi så har jeg bedre plads. Vi kunne tegne sådan en. Så skal jeg sige, at den har en simpel geometri. Den er 2A på den ene led. På den anden led er den 3A. Og jeg ville sige, at den havde en simpel understøtning her i de to sider. Det kunne være, ja, lad os sige for det første, det her, det er jo ikke ligefrem en rektangulær plade. Så det med en gættet løsning, det vil vi bevæge os udenom. Det er sådan set på ingen måde en umulig plade. Vi kunne sige, at det der kunne svare til, at I havde købt en lejlighed på 3. sal. Det her, det er væggen ud mod gården, en god tyk murstensvæg. Det her, det er væggen ind ud mod gården, også en god tyk murstensvæg. Her har er trappeopgangen, og der ligger noget blændingsværk eller et eller andet i kanten her, man ikke tør støtte på. Det her, det er væggene ind til naboerne, dem skal man ikke begynde at pille i. Og nu vil vi godt gå og arbejde der. Gulvet er revet op. Det eneste adskiller jer fra underboen er det nedhængte loft. Og når I er færdige med at bygge om, så vil I forresten også godt støbe betongulv der. Nu kan man så sige, hvad gør man ved det? Ja, der er forskellige muligheder. Det ene er, at man træder ud på et nedhængt loft ud fra betrækningen. Det kan det jo nok bære. Det er jo der, man lige pludselig dropper ind for hos naboen. Meget overraskende. Og ligger der på ryggen nede i underetagen. Ikke særlig smart. Hvad gør man? Ja. Det ved I ikke nu. Det ved I om lidt. Fordi vi skal kigge lidt på, hvordan vi løser det. Og det, vi typisk bruger, er noget, vi kalder strimmelmetoden. Og strimmelmetoden, det er en af vores nederværdige løsninger. Og jeg lover jer, at det er forholdsvis simpelt. Ja, jeg vil lige vise to øverheds, I så før pausen igen. Hvad er en nederværdig løsning? Så kigger vi på strimmelmetoden. Og jeg vil faktisk starte med en lille demonstration, fordi strimmelmetoden er noget, en metode, der går ud fra sund fornuft, kombineret med enkle beregninger. Så det er lige noget, der tiltaler os. Og så tager vi lige to eksempler. Ja, nederværdien igen. Hovedkrav her er, vi skal opfylde ligevægtsbetingelserne og rentbetingelserne. Der er ingen vej udenom. Vi er klar over, at nu gætter vi en løsning. Nej, vi gætter ikke en løsning. Vi udvikler en model. Vi udvikler en løsning. Og hvis vi kan vise, at betonen og armeringen er stærk nok, så har vi udviklet en gyldig løsning, der kan bære. Den er ikke nødvendigvis optimal. Det, vi jo i virkeligheden gerne ville gøre, var at kigge på det her og sige, vi har sådan en betonplade med noget armering i to retninger. Hvordan kunne vi regne på det? Og jeg vil sige her, at nu vil jeg gøre
Det, at jeg siger, vi kunne jo overveje at ignorere pladens evne til at overføre vridende momenter. Fordi så begynder det faktisk at blive simplere, meget simplere. Fordi så kan vi sige, at jamen, hvordan virker sådan nogle betonplader, hvis vi ikke har, hvordan virker sådan nogle armeringssten og betonplader, hvis ikke vi har noget med et vridende moment, og vi har ikke noget vridende moment, når vi ignorerer pladens evne til at overføre vridende moment. Og det prøver vi lige, fordi det første, du kan sige, det var, at det er jo faktisk lidt ligesom, hvis vi er til at bære, så vil vi udnytte, at vi kan gøre stort set ligesom, hvis vi skulle lægge nogle planker op. Hvor vil man lægge en planke op? Lad os sige, at vi skulle gå og arbejde i det der område. Hvad vil man gøre? Personligt vil jeg lægge nogle planker, jeg kunne gå på. Ja, jeg husker, vi underviser i beton. Men det er nemmere at forstå, hvis vi siger, hvis vi nu lægger nogle planker. Hvor vil vi lægge først plank? Vil vi prøve at lægge den ud et sted, hvor der ikke er noget vederlag? Nej, så ryger planken ned til underbogen. Vil vi prøve at lægge den så et sted, hvor den har understøttet den ene ende? Nej, så ryger den også ned, medmindre altså man virkelig indspænder den i enden. Det, der er naturligt, er, at man starter med at lægge sådan nogle planker ud, hvor de kan bære fra den ene ende til den anden. Og så er det jo, så føles det langt mere sikkert. Og hvordan virker den? Jamen, den virker jo præcis som, hvis jeg havde lagt armeringsstænger ud og omstøbt det med beton. Så, hvad vil vi gøre her? Ja, vi vil se, om ikke mit lille kamera virker i dag. Det gør det. Jamen, jeg er meget stolt af det her. Fordi, se, der har vi tegningen her, og nu har jeg ikke rigtig kunne overtage tømmeren til at udlevere mig en større mængde planker, så vi er nedskaleret lidt. Jeg har til det brug tømt mit penalhus. Og så lægger jeg ikke planker, jo, jeg lægger planker ud i form af blyanter. Og hvor vil jeg lægge de først? Jamen, jeg vil lægge dem på den her led. Altså, med andre ord, jeg forestiller mig, at jeg lagde nogle planker her. Og jeg vil senere sige, at det er så planke 1-1, eller snit 1-1, fordi det er det første led, jeg lægger på. Og bemærk der, hvordan lagde jeg dem? Jeg lagde dem, så de var understøttet i begge ender. Det var det naturlige. Yep. Det næste sted, man ville lægge, var jo selvfølgelig over i den anden side. Igen, vi lægger fra understøtning til understøtning. Det er så plankelæst nummer 2. Vi vil selvfølgelig senere kalde det strimmel 2. Det, vi kalder strimmelmetoden, kunne lige så godt have heddet plankemetoden. Hvad gør vi så? Nu har vi jo et område her, hvor der ikke ligger noget på. Og der vil vi også godt kunne gå. Jamen, hvad gør man her? Man lægger det tredje lag planker ovenpå. Og vi lægger lige det rigtige sted. Her. Og så har vi faktisk lagt på. Så har vi har planker overalt, og vi kan sætte vores jævnt fordelte last på. Det er sådan, vi bygger modellen op mentalt. I praksis, ja, så vil man jo, selvfølgelig når man arbejder med beton, så vil man ikke lægge planker, men man lægger armeringsstænger på de her leder.
også der ligger nogen her. Og det er så snit 3. 3. Og se, nu har vi faktisk bygget modellen op. Jeg vil lige tegne vores statiske modeller af plankerne eller strimlerne på her. Og vi startede jo med strimmel 1-1. Og den er lagt simpelt op. Det var de gule der, jeg lagde på først. Så lagde jeg strimmel 2-2. Og så til sidst, så lagde jeg strimmel 3-3 på, der ligger på den anden led. Den ligger egentlig bare her. Det var de der lys, jeg lagde på til sidst. Det er jo ikke understøttet af nogen understøtning. Men jeg kan godt give mig til at regne ud, hvad kræfter jeg skal overføre her. Det jeg gør er, at jeg starter med det, jeg lagde på sidst. Fordi der ved jeg, hvad last der ligger på. Altså dem, der går på langs her, der ved jeg, hvad last der ligger på. Der ligger den der jævnt fordelte last ovenpå den. Det tegner jeg lige på her. Der ligger vores jævnt fordelte last. P på der, den trykker nedad. Så kan vi så sige, den her strimmel 3, der ligger her og er lagt på øverst, hvorfor styrter den ikke bare ned? Den styrter ikke ned, fordi den ligger jo oven på de andre. Den ligger både oven på de planker, de strimler, der lå i etretningen. Og de må på en eller anden måde trykke op af. Umiddelbart ved jeg ikke, hvor meget de trykker op med. Så jeg kalder det P1. Hvorfor kalder jeg det P1? Det er fordi, det er den første reaktion, jeg ikke kender. Herovre, jamen der bliver også trykket op af. Med kraften P2, den kendte jeg nemlig heller ikke. Kigger vi på og bemærk det her. Vi starter med at lægge strimler på, planker på, blyanter på, fra understøtning til understøtning. Så lægger vi noget ovenpå. Når vi giver os til at bygge modellen op, og se, hvordan vi fordeler lasten rundt, så starter vi med den, der ligger øverst, og så arbejder vi os nedad. Og det gør vi, fordi det, der ligger øverst, der ved vi, hvad last vi har på. Godt. Så er strimmel 2, og den når lige så langt ned som den anden. Jamen på det her stykke her, ja, det her stykke her, der virker lasten P, der er vi herude. Herop, der lå vi inde under den der, og hvis det lag trykker op med en kraft P2, så bliver der trykket tilbage med en kraft P2. Så den der P2. Og bare for at skalaen ikke skal snyde en, det der er stykket af, det der er også stykket af. Strimmel 1. Det er lidt af det samme, udover der var trykket ned. P1. Og herop der var trykket P. Ja. Jeg vil lige tegne de der lastfordelinger ind. Jo. Godt. Udmærket. Ja. Vi prøver at
svære de der stiplede strimler ud. Så vil vi starte med strimmel 3. Det var den her, hernede. Her, der er bare den en last, der bliver presset ned med en last P, og presset op med en last P1. Så den der er P minus P1. P minus P1 bagud på den led. Inde på midten her, der bliver trykket ned med P. Og herude i siden, jamen der var det P minus P2. Det var strimmel 3. Strimmel 2, hvad, den ligger her. Og den overfører også nogle kræfter. Her overfører den kraften P, kunne vi se. Heroppe i det felt, der overfører den kraften P2 på den her led. Kigger vi så herover, jamen så bærer strimmel 1 kraften P her, og den bærer kraften P1 der. Og det her, det er faktisk en rigtig god ting, fordi nu har vi, ved at bruge den der simple algori med, hvordan vi lægger sådan nogle planker. Og det tør jeg godt sige, det er jeg sikker på, I kan. Det tror jeg næsten alle kan. Og vi har forstået, at vi starter med at lægge nogen, der går fra understøtning til understøtning, så det klarer vi os med, så langt vi kan, så lægger vi noget andet ovenpå. Til vi har nok planker, til vi tør gå der. Så lægger vi lasten på. Vi starter med den bjælke, strimmel, lidt blyanter, der ligger øverst, og så bare arbejder vi os ned i stavlen. Så har vi dem der. Og så skriver vi det lige ind på den her måde. Det vil sige, når jeg regner med strimmelmetoden, man kunne godt gå i gang med beregningen, før man har lavet det her. Lad være med det. Sæt det op, så I har en skitse af pladen, markeret med, hvordan fører de lasterne rundt i hver af de her felter. Sørg for, at det, der står her, passer med, hvad I har skitseret for den enkelte bjælke. Og hvis der skal ligge en jævn last på, så tjek lige her, ikke? Her, kun bæring i en retning, så er det nødt til at være P. Her, der bærer pladen i to retninger, fordi vi har blyanter, planker, armeringsstænger i to retninger. Jamen, de to pile skal så til sammen give P. Når vi har nået dertil, så har vi faktisk bygget vores statiske model op. Så er der en hel bunke med regne maksmomenter ud i bjælker. Men det er sådan her, vi tænker. Og det betyder jo, at, sådan set, at hvis vi kiggede på ligevægtsligningerne, jamen så havde vi nogle strimler, planker, blyanter, bjælker i de to retninger, og vi kender jo godt ligevægtsbetingelsen for en bjælk. Det er noget med den anden afledede momentet plus P lige med 0, nu står PX. Det er den mængde, vi bærer i x-aksens retning. Så har vi det bøjende moment på den anden led, strimleren på den anden led. Jamen, der er den her ligevægtsbetingelse. Så kan vi selvfølgelig sige, hvad med sådan et felt her? Vi har både noget i PY-retningen og noget i PX-retningen. Jamen, så lægger vi de to ligninger sammen. Så har vi den anden afleder det ene, plus den anden afleder det andet moment, plus en last, vi nu kalder PZ. Det er den summen af, hvad vi bærer i de to retninger. Det er den last, vi faktisk skal bære. Forskydningskræfterne ser stadigvæk simpelt ud. Brudbetingelserne i to retninger, jamen det er, som I har lært det fra bjælker. Sig, det lød jo muligvis voldsomt simpelt. Kan det nu også være rigtigt? Fordi sidste gang forklarede jeg jo, at sådan her ser betingelserne ud for plader. Her.
Men hvis vi nu tager og siger, på den sikre side antager vi, at pladerne er ude af stand til at optage et vridende moment. Vi ignorerer pladernes evne til at optage et vridende moment. Det er per definition på den sikre side. Det kan være meget på den sikre side, det kan være lidt på den sikre side, men det er på den sikre side. Jamen, hvad sker der så? Så sker der alle de der led, der havde noget som helst med. Vridende momenter, de udgår. Det betyder endda, at de der hjørnekræfter, de forsvandt. Jeg vil lige sige, laver I et byggeri med plader. Husk lige på anvendelsestilstanden, er vi nødt til at respektere pladeteorien. Vi ved godt, de der hjørner, de vipper op. Så i anvendelsestilstanden, der forankrer I det godt. Regner I med strimmelmetodemodellen, så har I ikke brug for det for at sikre bæreevnen. Ja, lidt spørgsmål her. Okay. Godt. Jamen, så lad mig komme med et lavpraktisk spørgsmål. Nu er vi tilbage i jeres lejlighed. I har lagt de her planker op. De ligger lidt på kryds og tværs. Og I er måske lidt i tvivl, kan det her bære? Hvad gør man så? Nogle forslag? Okay, der er to hovedmåder at gribe det an på. Den ene, den hedder kronet gammeldags lillebror-metode. Lillebror-metoden, hvad er det? Ja, det er, at man for en gang skyld har gavn af den her lille råd. Han har stadigvæk meget tillid til storebror og storesøster. Så, og han vejer jo ikke så meget. Så med jeg er ham ud på plankerne først, og derefter kan han få lov at slæve noget tungt rundt der. Han er jo glad for, at han får lov at hjælpe storebror og storesøster. Og på den måde får han jo lavet en udmærket afprøvning af, om bæreevnen er i orden. Jeg vil sige, sådan noget skal helst foregå, når ens forældre ikke er til stede. Ellers kan der være delte mening om, hvor god en idé det var. Og på et eller andet tidspunkt bliver storebror vel også voksen og lidt mere skeptisk. Og undrer sig over, han altid skal rende rundt på de planker. Man kan selvfølgelig også bare vælge at træde ud på dem og sige, den første bærer meget godt, så bærer resten også meget godt. Den er rigtig dum. Rigtig, rigtig dum. Der var en af mine kolleger, der gjorde det. Han joggede sig der, hvor der var en knast. Og lad os sige sådan, det var der, han fandt ud af, at han var bredere over brystkassen end over røven. Fordi det var der, han stoppede. Og så måtte han hive sig op af det her hul med to brækkede ribben og humpe ned i kælderen. Fordi der vidste han, at hans lille datter legede med sin veninde. Og de var også blevet opskrevet af det der brag at se farmands ben stikke ud af loftet, og så høre hans brøl deropfra. Så det gør I heller ikke, vel? Så det gør I ikke. Og på et eller andet tidspunkt, så går den ikke med lillebror mere. Og der er også det, at når vi så er væk fra at lægge sådan nogle træplanker, og vi begynder at arbejde med beton, så kan det simpelthen bære så meget. Så der er ingen af jer, der har en lillebror, der er tilstrækkelig fed til at give en ordentlig vægtprøvning af det her. Det går ikke. Og derfor er vi nødt til at tykke lidt mere på, hvordan vi regner på det. Så det vil vi gøre. Og det bringer mig så til den anden, som er ingeniørmetoden. Beklager, ingeniørmetoden går ud på, det her regner vi på. Ja. Og lad mig bare tage. Jamen, jeg kæmper sådan lidt, fordi jeg vil godt lige arbejde med strimmel 3 først. Godt arbejde med strimmel 3 først, fordi den ligger øverst. Desværre står den nederst på tavlen. I kan se den, ikke? Godt. Det er jo sådan med en bjælke, at vi har to ligevægtsbetingelser. Den ene hedder noget med lodret ligevægt, og den anden hedder ligevægt, så den ikke vipper rundt. Altså, det er det, der sikrer os, at den ligger stabilt. Tager vi nu og kigger på den her strimmel 3, så har jeg en jævn fordelt last.
Der er en jævn fordelt reaktion her over stykket A. Jeg er en jævn fordelt reaktion over stykket A der. Det vil sige, at jeg kan se, at hvis jeg tog momenter midten, så ville kravet være, at P1 skulle være lige med P2. Så momentligevægt medfører, at P1 er lige med P2. Lodret ligevægt. Vi kunne sige reaktionen. Jamen, hvad er der, der trykker ned? Der er 3P gange A. Jamen, der ligger lasten. P, og det er over stykket 3A. Så 3A gange P trykker ned. Opad. Hvad trykker der opad her? P1 gange A. Og P2 gange A. Minus P1 gange A. Minus P2 gange A. Og til sammen skal det være lige med 0, fordi jeg har ikke nogen lodret reaktioner herude. Og nu kan vi sige her, jeg ved, at P1 er lige med P2. Så jeg har P1 gange A og P1 gange A og 3PA der, så 2P1A lige med 3PA, det medfører, at P1 er lige med 3 halve P, og det er P2 også. Der var symmetri. Godt. Nu har jeg en symmetrisk bjælke her. Jeg har en jævn fordelt last. Jeg har noget, der trykker op her. Jeg har noget, der trykker op der. Det må gøre, at den bøjer sådan. Det må gøre, at jeg har momentet i symmetripunktet i midten. Så jeg skal lige snit her, og jeg skal finde mit moment. Mit M max. Og der kan vi sige, at jeg har noget her, der trykker nedad. Det er det der P gange A og så videre, der trykker nedad. Og jeg har et stykke her, der hedder 3 halve P. Jeg slår 3 halve A gange P. Så 3 halve A gange P trykker nedad. De står i snit. Halvdelen af det der stykke ude, det er halvdelen af 3 halve. Halvdelen af 3 halve A. Og det er negativt, fordi det får den til at bukke den vej rundt. Så er det, der presser den anden vej, det er P2 gange A. P2 gange A. Den er i snit, ja, centrum i det der stykke, der er A langt, er, ligger jo A halve inden, og så derfra ind til midten, der er A. Og så er det bare at regne det ud. Nu bliver min beregning af. Det bliver min sende 3 ottendel P A i andet. Og det skal jo være mindre end mit brudmoment. M U X. Ud af det her kan jeg finde, ud af hvor meget kan den der plank tage. Og den bryder jo altså, når P bliver så stort, så der kommer til at stå lige med her. Det vil sige, at jeg har min P, og det er nederværdi, det indikerer med minus, og det er for strimmel 3. Den bliver lige med 8 tredjedel MUX over A i anden. Se, det der, det er en maksimal last, jeg kan lægge på, før strimmel 3 knækker. Det er jo ikke noget ved spærgen, fordi jeg har strimmel 1, jeg har strimmel 2, jeg har strimmel 3. Og I ved godt, hvordan det er at gå rundt på sådan nogle planker, der går på kryds og tværs. Hvis man er tæt ved bæreevnen, så er der nogle af dem, der kan bære. Og der er nogle af dem, der ikke kan bære. Og de værste er dem, der kan bære mindst. Det er dem, der bestemmer, hvor stor en lillebror man kan sende ind på plankerne.
Jeg bruger meget den der med lillebror, fordi den er jeg sikker på, den kan I huske. Og ja, forresten, jeg er ene barn. Ellers så havde min lillebror ladet sig bortadoptere for længe siden. Godt. Nu tager vi lige strimmel 2. Og hvad har vi her? Vi har P der. Jeg har sådan en strimmel her. I den ene ende, der har vi en last P. I den anden ende, på den anden halvdel, har vi en last P. 2, som var lige med 3 halve P. C. Jeg er kun interesseret i et model. Moment. Det er det maksimale. Nu er den jo simpelthen understedet i hver ende, så momentet er 0 i hver ende. Jeg må have et eller andet maksimum derinde. Hvor er det, at vi finder... Ja. Den her gang drejede jeg det. Så jeg har P2 op i den ene ende. Ja. Vi drejer den, som det passer os. Ja. Skulle jeg have gjort det helt pædagogisk, så skulle den have slået røget her, fordi det gjorde den også der. Der, hvor jeg har mit maksimale moment... er der, hvor forskydningskraften er lig med 0. Når jeg har sådan en bjælke der med stykker, hvor jeg har en konstant jævn fordelt last på, så varierer forskydningskraften linjært. Jeg kender ikke reaktionen i nogen af enderne. Jeg kan kalde den der RV. Jeg kunne også godt kalde den der RH. Jeg vil godt tegne forskydningskraftkurven op, og til at bruge det, der skal jeg starte med at finde reaktionen. Nu tager jeg moment om højre ende. Her. Og det moment skal selvfølgelig være lige med 0, og der har jeg reaktionen venstre ende gange 2a. Vi har det, der prøver at vippe op. Og så har vi P2 gange A og P gange A, der trykker nedad. Minus P2, det var 3 halve P, og den virker over stykket A. Der er i snit A plus A halve derud. Det er 3 halve A. Yep. Det var det bidrag. Så har vi det der bidrag. Det vipper også den vej. Minus P gange A, og det står i snit A halve ude. Ud af det finder jeg, at reaktionen i venstre ende bliver lige med 11 ottendedele PA. Og hvorfor er jeg interesseret i det? Jo, det er jeg, fordi nu kan jeg begynde at tegne min forskydningskraftkurve op. Herovre ved vederlaget, der er negativ, og den er lige med reaktionen i venstre ende, som var 11 ottendedele. Så varierer den lineært. Den varierer lineært over det der stykke, og forskydningskraften falder P2 gange A. Den falder altså med 3 halve gange A. Og der bliver den altså de 11 ottendedele PA minus P2 gange A. Det er 3 halve P gange A. Oh. 3 halve
have det samme som 12 ottende dele. Så jeg kan regne ud, at det der svarer til minus 1 ottende del. PA. Nå, positivt der. Negativt der. Jeg har altså et nulpunkt her. Jeg kunne også godt lige vælge at tage den stykke længere hen. Så falder den stykket PA mere. Og så får jeg altså en kraft her, der er minus en åndel PA minus PA, og det er lige med minus 9 åttende del PA. Jeg vil ved streven metode opgaver altid anbefale, at jeg tager en forskydningskraftkoden op. Fordi, her så kan vi se, det er inde i det her interval, der har vi V lige med 0. Lige der får jeg mit maksimale moment. Hele det stykke af, der var den 11. ottende del, der bliver den minus 1 ottende del. Det betyder, at det der stykke, der bliver 11 ottende del og 1 ottende del. Ja, så skal vi 11 tolvte del have. 11 tolvte del af her. Der har vi forskydningskraft lige med 0. Og det er interessant, fordi der har vi det maksimale moment. Max, den er så lige med reaktionen i venstre ende, er V gange de der 11 tolvte dele A. Det giver et positivt moment. Så har vi P2 gange stykket minus P2 gange 11 tolvte dele A. Det er den kraft, P2 virker ned på her. Og det står i snit. Halvdelen af de 11 tolvte dele A har vores snit. Og vi kan sætte ind og regne ud. Og jeg vil sige sådan, I behøver ikke regne med brøker, hvis jeres lommeregner ikke kan det. Bare angiv det med 3-4 cifre. Og jeg siger det, fordi regner man med brøker her, så får man 121 divideret med 192. P. A i anden, og det skal være mindre end det brudmoment, M, U, Y, vi har. Se, det der, det medfører, at brudlasten for strimmel 2, nu flytter vi A i anden over, vi flytter denne her over, men den bliver lige med 192, det er med 121 gange M, U, Ø over A i anden. Det er, hvad strimmel 2 kan klare. Nu kan vi sige sådan, jeg ved jo heldigvis, at strimmel 1 er belastet ligesom strimmel 2, og jeg bruger samme armering. Så derfor så ved jeg også, at det er lige med, hvad strimmel 1 kan bære. Nu har jeg regnet ud, hvad de tre strimler kan bære hver for sig. Den samlede bæreevne er den mindste af de tre. Og vi siger simpelthen, samlede bæreevne, det er lige med, den mindste af de tre bæreevner. De der små MU'er, MU'y og MU'x'er, hvordan regner vi dem ud? Vi regner dem ud, som vi lærte at gøre for bjælker i ren bøjning. Ja? Yep.
Det var sådan lidt mere pænere opskrevet, hvor det er maskinskrevet i stedet for min håndskrift. Eksemplet kan også downloades som e-eksempel med samme nydelige håndskrift og tale. Da vi snittede herinde, der kunne vi velregne momentet ud ved at kigge på, hvad der var til venstre for snittet eller til højre for snittet. I ville få præcis det samme. Grunden til, at jeg valgte til venstre for snittet, var, at jeg havde kun et bidrag her, og jeg havde en reaktion, jeg lige havde bestemt. Havde jeg snittet til den anden side, så ville jeg have haft et bidrag fra det her, et bidrag fra det her, og et tredje bidrag fra den her reaktion, jeg endnu ikke havde bestemt. Hvis vi nu skal være lidt dovne, nej, vi er ikke dovne. Hvis vi skal være lidt rationelle og fornuftige, så når vi skal regne moment ud, og på den ene side, der er der to bidrag, som vi kender. På den anden side er der tre bidrag, hvor det ene er fra en reaktion, vi endnu ikke har bestemt. Hvad gør den smarte? Tager til den side, hvor der kun var to bidrag. Det giver de korteste beregninger. Regner man til den anden side, jamen det kan man også sagtens gøre. Beregningen bliver bare lidt mere omfattende. Det er man meget velkommen til. Ja. Et spørgsmål her. Er I klar over, at ved at tænke på det der med strimler, nej, ved at tænke på det som planker, og holde styr på, hvordan I lægger det op, så kan I faktisk opbygge nogle meget store statiske modeller til plader, der er meget kompliceret og meget kringlet. Ja, meget kompliceret og meget kringlet betyder mange strimler. Men I kan gøre det. Nu har I sådan set lært at regne på det. Det var et nemt eksempel. Det var blandt andet nemt, fordi der var kun en måde, vi kan lede kræfterne rundt på. Men jeg skal spørge, er der nogle spørgsmål her? Er der nogen, der synes, nu kunne vi godt bruge en pause? Det er der nok. Vi tager pause til klokken halv.